Benny selvglad. Jeg er henrykt for at være mig. Takket være mig, som bliver mere og mere forelsket i min kone, og samtidig er omsværmet af smukke yngre damer, hvor tit holdet mit bestyrelsesmedlem i ave, har fremtidsplaner mindst 14 år frem, føler mig mere og mere nulevende, oplevende, medlevende, fremadskuende, udadskuende, opadskuende, hej Venus, navlebeskuende, dog kun når jeg passerer solbadende kvinder på stranden. Tillad mig at fordreje et Søren Kierkegaard citat. Jeg bliver mere og mere misundelig på mig selv. En gang jeg sad og signerede bøger, kom to fnisende unge piger og bad mig signere den silkebløde underside af deres underarme. Ved samme lejlighed kom en nydelig dame, som i stedet for en signering bad mig om et kys. Jeg svarede, er jeg nu ikke lidt for gammel til dig? Hun smilte, nej, du er jo en klassiker. Så fik hun en roterende tungeslasker og gik noget slingrende videre. Jeg må øvrigt pointere, at jeg aldrig er min elskede utro. Jeg boller aldrig ved siden af. Rammer plet, det vil sige G-punkt, hver gang. Eller som køllesvingende golfspillere udtrykker det, hole in one. Som skrevet står, du skal elske din næste som dig selv. I betragtning af, hvor forgaft jeg er i mig selv, må jeg være et af de mest menneskekærlige mennesker i verden. Adskillige store forfattere var ordblinde. Beethoven blev døv på sine ældre dage, hvorpå han komponerede fremragende strygekvarterer. Poul Dissing stod i farvehandlerlære, indtil det viste sig, at han var rød-grøn farveblind. Nicoline Berdelin har skrevet stykket Den blinde maler. Den store svenske digter Gustav Fröding var i perioder sindssyg og indlagt på hospitaler, hvor han skrev nogle af sine bedste værker. Jeg har alle sanser plus min forstand i god behold. Har aldrig hovedpine. Hvorfor har skæbnen dog ikke forundt mig bare et enkelt lille handicap? Spurgte jeg mig selv. Skrev fortvivlet disse linjer, hvorpå jeg pludselig fik hold i nakken. Lidt har også ret, tænkte jeg begejstret. Nu har jeg det meget bedre. Min elskede og jeg har et helt personligt klima. Dyrker gensidig sol døgnet rundt. Altid sommertid i vores sind. Aldrig nedbør, altid ophør. Min hjertesol og jeg har stiftet et lille politisk parti med kun os to som medlemmer. Vi er kærlighedskapitalister. Beriger konstant hinanden. Min hjertesol og jeg er nu så overdådigt rige, at vi ikke kan rumme mere. Nu må vi dele ud af vores overskud. Nye svar på klassiske spørgsmål. 1. Hvad kom først? Hønen eller ægget? Svaret er hanen. 2. Hvor gammelt er dette spørgsmål? Så bedaget, at det går med æggestok. 3. Hvad skal man kalde opklaringen af denne gåde? Æggeløsningen. 4. Kunne du selv gætte nogle af svarene? Nej, det kunne jeg da ikke vide. Velmente misforståelser. A. Nu skal du bare høre, jeg har mødt verdens dejligste pige. B. Nej, det siger du ikke. Ja, jo, det er jo det, jeg gør. Og hvis jeg gifter til foråret, hvad siger du så? B. Hold da kæft, mand. A. Uvej, kun efterstår dig. Hun er både smuk, klog og yderst velskabt. B. Det er da løgn. A. Beskylder du mig nu for at lyve? B. Nej, nej, tværtimod, men er du da tosset, mand? A. Er også to, og jeg er den mest normale. B. Du misforstår. Jeg er bare så glad på dine vegne. Nej, nu står verden ikke længere. A. Beskylder du mig nu for at ville omstyrte? B. Nej, nej, jeg synes bare, at... Nej, hold da helt op. A. Gerne. Samtalen er slut. Basta. Og skrub så af. B. Okay, okay, men hils hende endelig.